Så prøv at kigge på, hvad man kan gøre, når man kombinerer forskellige effekter af partikler. Hvis vi har et partikelobjekt her, der er sådan en flok partikler der, og vi så har en emitter, som måske bliver anbragt her, så den ligger sådan nogenlunde henover, så den sprøjter partikler ud. Og hvis vi nu tager den her lidt længere, sådan at den her måske er 500 frames lang, så tager vi de her partikler og lægger et gravity field på det. Altså vælger partiklerne, så siger gravity, så bliver de påvirket af tyngdekraft. Så er resultatet, at de her partikler de falder ned, og de falder selvfølgelig igennem det hele her. Så kan man tage de her partikler og give dem noget kortere levetid. Det kan jo være sådan her, så det ikke er bedre. Og det er fint nok, så dør de lige efter de har passeret igennem. Hvis jeg så skruer ned for antallet af partikler, der bliver sprøjtet ud her. Så er det ned på måske 10. Sådan her. Sådan der, måske lidt mere fart på dem. Så bliver det sådan drysset ud. Så kan vi gøre det, at vi kan vælge de her partikler. Og så kan vi lægge et field på, som for eksempel er et radial field. Det er sådan et, der skubber ting ud til siden. Sådan der. Men så kan vi lave noget specielt, mens vi har det her field valgt, så vælger vi de andre partikler, og så siger vi fields. Use selected as source of field. Sådan der. Og så kan I se, så vil det her field sådan ligesom bevæge sig sammen med de her partikler. Det den faktisk vil gøre, det er, at den vil prøve at anbringe sig i midten af alle partiklerne. Hvis jeg tager det der field, vi lige har lavet. Det radial field. Så det der. Så skal vi finde det her et eller andet sted. Det kan være, det er nemmere at finde over i outlineren. Så ser vi radial field, og så sætter vi en max distance på 0,5. Så er det max 0,5 units væk, at den kan gøre noget. Så I kan se, så den når aldrig derned. Men så er der en lille fancy ting. På sådan en radial field her, der er en knap, som kan betyde, at alting går meget langsommere, men den kan også lave meget mere avancerede ting. Ja, ups. Der er sådan et en rollout, der hedder Special Effect. Og så hedder den Apply Per Vertex. Det giver jo ikke rigtig nogen mening, hvis man ikke lige ved, at det betyder, at det der field, man har attached til den, rent faktisk vil begynde at agere, som om at det var på hver af de her punkter. Så hvis jeg gør sådan her, så vil det nu virke som om, at det her field rent faktisk, eller der sidder sådan et field på hver eneste partikel, i stedet for at det sidder i midten af dem alle sammen. Og så kan I se, nu når de rammer ned, kan I se, de begynder sådan at skubbe ud. Og hvis vi så tager de her andre partikler her, og så går vi ind og ændrer på deres conserve, så den er ikke helt så høj, sådan som det her. Kan I se, så laver de sådan nogle små skub, ikke det vilde. Så kan jeg tage det her radial field, og så give det noget mere energi. Får vi nogle prikker, der falder ned og laver ballade. Det er jo i sig selv ret sjovt. Hvad der måske er mere sjovt, det er, at man kan tage et objekt, for eksempel en polygon plane. Og så anbringe herned. Og så kan man gøre den til et softbody objekt.
kommer den op i menuen Soft and Rigid Bodies. Og så kan vi sige Create Soft Body. Og standardindstillingerne, det er bare Make Soft. Man kan også lave Duplicate Make Copy Soft eller Duplicate Make Original Soft. Vi laver bare Make Soft. Sådan her. Det der sker, når man gør det, det er, at hver af punkterne på den her figur nu bliver tildelt en partikel og bliver hængt fast på den partikel. Så lige nu skulle der ikke ske noget, når jeg trykker play, fordi det der field er ikke linket til de her partikler. Men hvis jeg går i min relationship editor, dynamic relationship, og så siger jeg, at jeg vil gerne have de her partikler her til at blive påvirket af radial fieldet. Jeg vil ikke have det til at blive påvirket af gravity fieldet, fordi så falder det bare. Så radial fieldet, jeg kan se i de andre partikler her, de er påvirket af gravity fieldet. Så jeg gør det, og så i øvrigt sætter de her partikler til at have den her lidt lavere conserve, fordi sådan her. Så skal vi gerne begynde at se effekten sådan her. Så laver den buler i. Det kan godt være, det er lidt for voldsomt, det her. Så skal vi skrue lidt ned for den her. Sæt den til 50. Så kan man på den måde lave en sådan effekt af noget, der bliver bombarderet på en eller anden sjov måde. Kan du på en måde, altså jeg tror måske, det faktisk er lidt, du har gang i, altså lad os nu tage den der 40 millioner polygonsten, jeg lavede derinde. Er der mulighed for, at man via en animation kan, den kører som en almindelig polygon et stykke tid, men så lige pludselig så, lad os sige den, den laver jo sådan puff, ligesom en røgsky, ligesom ham der, Nightcrawler fra X-Men. Sådan så du laver alle de der vertices på den sten der om til partikler. Alle vertex points bliver til én partikel. Til én partikel? Ja. Altså de bliver hver til én partikel. Ja, hver vertex point, ja. Eller polygon, der bliver, ja, til én partikel, sådan så du, ligesom den vaporizer, ikke? Ja, det er sådan lidt noget andet, fordi din geometri vil jo stadigvæk hænge sammen, så det kan du også se her, at geometrien den hænger jo stadigvæk sammen, den bliver bare skubbet, ja, og warpet, så du kan ikke bruge det til sådan at vaporize ting. Nå, men ikke meget om det, men bare man kugler meget, eller man skal finde en anden vej rundt om. Jamen, der vil jo nok... Det er en sten, der flyver, og så efter et stykke tid, så skal den sådan set bare ligesom blive til røg. Jamen, så lave noget røg, der ligner stenen, så blænd over. Det vil være ikke sådan lige enkelt. Man kan alt, men det kan godt være, at det er mere bøvlet end bare at gøre det på den nemme måde, ikke? Så på den her måde kan man sådan få ting til at arbejde sammen. Let og elegant. Hvis man så samtidig kobler den her plade med en kasse. Sådan der. Sådan der. Så vil den hælde ned. Ja. Så tager vi den der, og den der, så går vi i polygoner, så laver vi en boolean difference, sådan der. Og så kan det være, at vi skulle hide de her partikler. Sådan der. Så får vi sådan en effekt her, at vi simpelthen slår hul i pladen stille og roligt. Fordi det vi gør, det er, at vi deformerer den, og så bagefter laver vi sådan en boolean intersection med en kasse. Og det gør så, at vi slår hul igennem.
så på grund af, at ting skubber den ene vej og den anden vej og så videre, så får det sådan en lidt organisk effekt. Så det handler meget om, at man kan lave mange forskellige effekter, eller dynamiske effekter, ved at kombinere forskellige metoder. Det man også kunne gøre, da man byggede den her polygon, det var, at man kunne lave noget, der hedder springs. Så hvis vi for eksempel går ind og tager, lige gør de her partikler synlige igen. Sådan der, alle de der små grå prikker. Og så går ind og laver det, der hedder springs. Springs er små fjeder, som sidder mellem de punkter, man vælger at gøre det på. Så man kan vælge all, eller wireframe, eller hvad man nu har lyst til. Min max, den er faktisk meget god. Så det man gør, det man siger, at den skal lave en fjeder mellem to punkter, hvis det er, at der minimum er et eller andet, og maksimum er et eller andet. Så hvis jeg nu kigger på det her, så må jeg lige til at tælle, så kan jeg se her, at der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 punkter her henover. Det vil sige, at der er lidt over 0,1, så det vil sige, at den her skal måske stå på 0,15. Godt ved, at det faktisk skal være 0,2. Sådan der. Så burde den kunne lave på langs og på kryds. Prøv at sige create. Sådan der, ja. Så kan I se, så laver den sådan et grid her af springs. Og de her springs, de kan have forskellige stivheder osv. Men det gør, at den her sådan vil prøve at... Altså, elastikkerne vil ligesom holde den i bevægelse, og vil også prøve at få den tilbage på normale steder. Så hvis jeg lige slår dem herfra, så man ikke ser dem. Og så kan vi prøve igen. Så kan man måske fornemme, at den sådan begynder at trække sig sammen igen. Ikke ret meget. Godt være, at de er for svage. Sådan her. Så gå ind på spring, og så sætte stiffness til måske 20. Sådan der. Det så kan I se, at de sådan fjeder tilbage igen. Det er ikke nok. Vi skal have mere. 50. Eller 500. Sådan der. Der sprang det hele i luften. Det kan det godt. Så det er for meget. Prøver vi med 100. Så lidt kan den godt nå at lave buler i, men ikke ret meget. Det meste af det finder de tilbage til igen. Så vi hejder dem. Og måske også hejder dem der. Så kan I se, så bliver effekten sådan lidt en anden. Så begynder de sådan at trække sig lidt sammen igen. Og det er sådan meget typiske sådan nogle effekter, man kan lave, som gør, at det hele kommer til at se lidt sjovt ud. Man kan også vende det om, jo. Og så i stedet for at sige, at det skal være en difference, så skal det være en intersection. Så får man sådan en her. Så dukker de op der, hvor de der falder ned. Sådan lidt ligesom dråber. Og man har de der springs, som gør, at det ligesom virker som om, at der er noget overfladespænding eller et eller andet.
Nu vender de godt nok den forkerte vej, så den er sådan høj på bagsiden, men man kunne jo bare lave den fra den anden side af, og så have omvendt gravity. Man kan bare vende gravityen om. Den er bare et tal her, der siger minus 1. Hvis man sætter den til plus 1, så ryger den opad. Så hvis jeg ændrer den her til plus 1, og så tager jeg min emitter, og trækker ned i den anden ende i stedet for. Sådan der. Så vil den komme fra den anden side af. Men nu ligger min collision plane selvfølgelig på den forkerte side. Så jeg skal have fat i min cube. Den der. Så skal jeg lige trække den op. Så jeg har den. Nu skal det ikke. Der måske. Oh, ikke baglæns. Sådan der. Så det er jo sådan nogle ret sjove effekter, man kan lave ved det her. Vi kan selvfølgelig lige tage den her, så kan vi skrue godt op for raten. Så den op til 200 måske, i stedet for. Så sker der ting og sager. Og så kan man jo smooth den her, så kan man lige trykke 3. Så kommer sådan en soft udgave af det. Man kan lave næsten hvad som helst. Altså det bliver jo sådan lidt skægt og mærkeligt. Og hvis man nu siger, at det her det skulle være sådan en syret måde, man fik et logo frem eller et eller andet, så kunne man jo i stedet for intersekte med en cube, så intersekte med et logo. Så vil det være ligesom logoet, der dukker op i stedet for. Så det handler meget om at bruge sin fantasi, hvordan at man kobler de her forskellige effekter. Der er ikke ret mange grænser. Noget helt andet, man kan bruge de her partikler og springs til, det er, at man kan også lave sådan noget soft body animation. Så nu tager jeg og laver en cube her. Og så den her cube, der lægger jeg en deformer på. Og der vil jeg lave det på, der hedder en lattice. Og den her lattice, den vil jeg så lave. Hvad skal vi sige? Skal vi have måske. Normalt laver jeg den 3, men nu, den her gang der vil jeg lave den 4 ved vej. Sådan der. Og så tager jeg den her lattice. Den laver jeg soft. Sådan der. Og så tager jeg de her partikler, den har lavet. Og så skal jeg lige kigge på, hvor stor er den her. Den er. Det vil sige, at det er cirka en halv, og så er det sådan, det er så 0,3, så det skal nok være cirka. Ja, hvis vi sætter det til en halv, så passer det nok med, at den laver sådan nogle, et gridstruktur, ligesom før. Men det, jeg egentlig hellere vil have, det er, at jeg vil bare have springs imellem alle punkter. Så jeg går ind og sætter springs, og så sætter jeg bare den her til oven. Det kan man godt, når der ikke er så mange. Her der er der jo 64 partikler. Og det vil sige, når den så skal lave springs imellem alle par, så må det blive, så bliver det noget med 1000 eller sådan noget, den laver. Bum, siger den så. Laver det jo 2000 springs. Nu er der springs imellem alle punkter. De her partikler her, de skal selvfølgelig påvirke til noget gravity. Sådan der. Og så tager jeg den her, der til, så flytter lidt op. Og drejer den rundt. Min cube, den ligger der stadigvæk, fordi den følger med latticen. Selvom cuben egentlig står her, så vil latticen gøre, at den bliver flyttet der. Så laver jeg en plane. Så tager jeg de her partikler i min plane og siger, at de skal kollidere. Og så får vi noget, der ser sådan her ud. De er vist lidt for løse, de der springs. Så sætter vi de her springs til måske 100. Det var for meget. Så kan man skrue op for det, der hedder damping. Det plejer at hjælpe på det. Men lad os prøve at se, om vi kan finde værdi her, der giver et fornuftigt resultat.
Det er ikke for meget. Der skete noget der. Det blev til gengæld lidt for blødt. Sætter vi til 100, og så sætter vi damping til 5 måske. Sådan det løser det. Nej, og nogle gange skal damping også bare ned. Det gør selvfølgelig, at den lever lidt mere. Nej, det var heller ikke godt. Når sådan noget her, det går helt galt, så kan man også gå ind på partiklerne. Og så lige sænke den her conservat i en lille smule. Sådan noget. Det er stadig ikke nok. Den er for hård. Og så til 50. Den lige ved at være der. Sådan der. Hvis jeg så tager de her springs, og lige hejder dem. Og jeg tager min lattice. Og lige hejder den. Og jeg tager min Martin hejder det også. Så burde jeg kun se min cube nu. Det her det ser lidt sjovt ud lige nu. Fordi min cube den kun består af de her 8 punkter. Hvis jeg nu går ind på min cube, og det kan jeg gøre her, og ændrer på opløsningen, så den bliver så mere detaljeret, måske sådan noget der. Så skulle vi gerne begynde at se noget mere sådan blæver deformation. Men det man vil se, det er, at det stadigvæk er sådan nogle hårde kanter. Man kan ligesom se, hvor lattisen den er henne. Men inden for den her lattice, der har de noget, der hedder local influence. Så man sætter den op til et højere tal, for eksempel 3 eller 4. Så kan I se, så smoother den ud over et større stykke. Og så får man sådan en ægte jelly ting her, der bliver rundt. Og igen, det er lavet med ren partikel simulering. Det var sådan, man lavede blæver ting i fra starten af i Maya. I dag der kan man ved hjælp af det her nye N-Dynamics også gøre det med objekter bare sådan helt. Hvis man tager den der, og så sætter den til 10 ligesom den anden, og så kan jeg dreje den her rundt sådan der, og så over i N-Dynamics kan jeg gå ind og lave den her om til en N-Cloth. Og den her, det skal være en passive collider, sådan der. Så får vi noget, der ser sådan her. Så bliver det sådan en gang vasketøj, der falder ned. Der kan man så sætte nogle settings på den her endcloth. Der for eksempel er der solid rubber. Den tror jeg, den vil være god i det her tilfælde. Man kan se. Så opfører den så som en gummi ting. Og det den gør, det er, at den sætter nogle dynamiske properties, stretch resistance, compression resistance osv. osv. Man kan også, hvis man laver det om til at være honning, så bliver det noget mere blødt noget. Når der kan I se, så her, i det her tilfælde, så er stretch resistance, og tænker sig, at den er faldet meget. Og med det her preset-system, der kan man også blande, så kan jeg gå ned og sige, at jeg vil gerne have det til at være lidt mere gummiagtigt, så jeg går ind og blender med 50% gummiagtigt. Så ændrer værdierne sig, så de bliver en mellemting. Så får man en måde, der sådan lidt. Det var faktisk ikke så dumt. Den kunne jeg godt lide. Men måske skulle jeg blende lidt med noget, hvad har vi her? Nå ja, der er sådan en beachball. 25% beachball. Sådan der. Sådan blev pumpet op, kan I se. Der er sådan en pumpværdi hernede i bunden under pressure. Og der er den så sat til at have et start pressure på 0,5.
og så har den incompressibility, så hvis jeg skruer ned på den, så kan den godt blive mast mere sammen. Sådan der. Det er lygtigt, så det går lige langsomt. Er det der seal holes? Nej, air tightness. Er det her noget at gøre med, hvor meget luftmodstand og sådan noget, der er i det? Så hvis jeg skruer ned på den, så kan I se, så er luften ikke så trykkende. Så kan man skrue op for det her start pressure. Det kan også være lavere, sådan der. Man kan også starte med at have helt vildt lidt luft. Og så kan man sætte sådan en pump rate, så pumper den op stille og roligt. Det er helt tosset, det er alt det, man kan lave. Sådan der, så suger vi lige luften ud af den til sidst. Så det er sådan, at man vil lave mange af de her ting i dag. Men det her, det fungerer stadigvæk. Så man kan jo kombinere tingene på mange forskellige måder. Så